det ender med sejr, men det virker ikke helt som om, at I har styr på de første halvleg, i hvert fald ikke indtil I får udlignet til 1-1. Hvordan ser du selv det første halvleg? Jeg synes, det er noget rodet. Vi formår ikke lige helt at være på duberne til at starte med, og så lidt kommunikation nede bagved. Jeg hører simpelthen Sepp for sent på deres mål, og det er irriterende, fordi det er det eneste, de har haft. Men jeg synes, vi kommer igen i anden halvleg, og der synes jeg egentlig stille og roligt, vi spiller dem tynde og har simpelthen så mange chancer. Det virker lidt sådan ud fra Kirkeby afbud i dag. Simon går i stykke træning, Lord tvivlsom, og så må Jonas Bo udgå. Det virker lidt som om, at det er reserverne, der får chancen i dag. Hvordan klarer de det? Jo, som jeg siger, jeg synes, de kommer i første halvleg generelt, og så alle sammen synes jeg, vi er lidt for langt nede. Men alle mand stepper op i anden halvleg, og dem, der får muligheden, jeg synes faktisk, de stepper godt og stepper op og spiller en rigtig god kamp. Og der er også selvfølgelig en, der lige fortjener lidt mere ros end de andre. Hvem er det lige nu der? Mig selv, selvfølgelig. Jeg gør det godt i dag, og generelt altså styr på det. Et enkelt mål i dag, det var frygteligt. Det var frygteligt, når Sepp han gerne ville have det. Det er nul, ikke? Men der er ikke noget, der er ikke, det er sådan, det er. Tillykke, så. Tak for det.